Juhu! Hej! I dag vil Toge spille Habbo. Ja, og du kan se, at han er allerede i gang hernede. Så ja, lad os se, hvordan det går. Så, nu skal der kraftedeme spille Habbo. Hej! Og velkommen til din mors røv. Den løber øst. Nå, der skal i en rum og sige skal vi se her. Sælger ras og ting. Der skal i hvert fald sætte noget på plads. Jeg sælger og sælger. Yes. Og ikke så længe stadig i dag. Sælger pik på tube. Jeg sælger pik på tube. Kun 75 kroner om år. Og ej, det over sådan der. Hvad? Man må ikke engang 75? Der er så 5 kroner om året. Hvad? Nej, det er faktisk ikke han, vi gider det. Ej, det er da sådan frække ting, hun har. Ej, han, det ved jeg ikke. Skal vi ikke lige se, om der er noget kysten af for en anden ko? Jo, der var det. Så, hvem er han og dealer nems? Hvem vil have noget dealer i numse? Hvad hedder du derinde? Pop og sej. Hvad hedder du derinde? Pop og sej. Hvem vil have noget dealer i numse? Det er gratis. Og hvis I spiller Habbo, så må I meget gerne komme ind og give den gas med mig. Og ja, jeg er meget rigtig glad for at leve i Danmark, fordi at Habbo, det er bare sådan et spændende spil. Det er mit yndlingsspil. For eksempel nu kan jeg gå herned, hvor alle piger og sådan nogle sidder, og så kan jeg bare sige sådan her. Ja, går jeg lige herned 2 sekunder. Spermer. Spermer! Ej, det må man ikke skrive. Altså Habbo, det er fucking lortespil. Der er min ting. Tager du pisse på mig? Nej, det er min ting. Hvad hedder Megamind, M-E. Har du købt penge? Har du købt? Nej. Hvad er det? Skaffet. Giv en ting. Nej, jeg blev bare ventet 2 dage. Gør du? Jeg på sagde til, jeg retter mig rundt. Øj, Daniel vil være venner med mig. Øj, det er sådan en lille baby. Skal vi fuck hinanden? Skal vi fuck hinanden? Megamind! Har en ven, som jeg gerne vil lave en trekant. Spiser kisk. Og jeg er rigtig glad for at leve i Danmark, fordi at Amalie, hun er min kæreste. Jeg var i utro, mens hun havde Peter, og så prøvede jeg seksualundervisning. Så gik det galt, og så gjorde den gravid desværre. Der er bare ingen, der ved det. Altså, det er ikke hende Amalie for. Amalie Paradise kun lidt. Ej, fuck hende, hun er bare... hun er lækker. Det kan godt være, at jeg har nogle mange ting her på Habbo. Jeg synes virkelig hende der, hun skal bare være med os. Kom her, skal jeg boller? Kom her. Boller på torsdag. bollerne på Onsdag. benet. Du kan komme og se mig. Ja, jeg måtte så ikke skrive mere, for jeg kom til at spamme lidt for meget en gang imellem. Hov, du skriver for hurtigt, du må ikke spærme. Nå. Okay, hvad hedder du derovre, Lukas, lille skat? Jeg hedder over, selvfølgelig. Megan, hvad? Megamind. Hov. M-E-G-M-I-N-D-N. I må undskylde, jeg ikke lige siger noget om det, fordi at, jeg sidder og prutter. Okay, jeg skulle lige se et eller andet Megamind. Eller, det er Lukas, som der sidder og piller næsen lige nu. Jeg sidder så og spiller. Det er min computer, så jeg spiller på den. Ja, nu skal vi se. Jeg tænker faktisk bare skaffet. Jeg skaffet den her start, og så har jeg skaffet et muligt andet på. Det er ikke sådan, jeg er bedre med til at skaffe det her. Og så min mor boller en gang imellem selvfølgelig. Og det er ikke fordi jeg er en gang om ugen.
Jeg keder mig sådan rimelig meget ind i Minecraft. Når jeg spiller Minecraft, ikke? Så sidder jeg bare og tænker... Det der Tornelise, hvis I kender det. Det laver jeg meget derinde. Men så prøvede jeg. For jeg bliver helt liderlig, når jeg ser på dig. Ej. Du gør mig lider far. Du gør mig lider mor. Ja, nu vil jeg bare sådan hilse og sige til jer. Ham her, ikke op? Han laver gratis ting per mandag. Så jeg giver han en gratis ting, men det gør jeg så ikke. Men det er synd, fordi det er altid mig, der kommer først. Altid. Så jeg er rigtig rig på en anden harbo. Jeg er verdens rigeste harbo. I alt. Der var ikke nogen, der var rigere end mig. Hvis jeg er det, så slår jeg mig ihjel. Men kiks. Så knipper jeg simpelthen sønder sammen, men og især pigerne, de får bare så hårdt op i skiden, og de bare... Så det var det ikke mere. Det værste er, at jeg sætter det her på YouTube. Og desværre er det sådan, at jeg keder mig sådan rimelig meget, og jeg er faktisk kun 4 år i virkeligheden. Jeg har bare sådan rigtig lidt mærkelig stemme, ikke? Men det er jo nok fordi, jeg lavede dem en hund i røven en gang med sådan lige for et lort. Men det er en helt anden historie. Det er en historie helt over i Kina. Det okay, så er jeg pyt da. Ja, der var en dag, min familie skulle over til Kina, så spillede jeg så harbo med nogle kanøjseluder. Og så så sagde de så til mig, jeg sagde bare, og så sagde de bare, hold your fuck on me asshole. Ja, selvfølgelig vil jeg da boller. Og så sagde de bare til mig, min far hedder Gustav. Ja, min far hedder Sixu. Okay, hvad betyder Sixu? Ja, det betyder, at din far hedder kattepis. Jeg tror altså, jeg er ved at være færdig, så det var dejligt at kende jer alle sammen. Håber I kommer ind på vores hjemmeside